Og velkommen til Susannes. Jeg skal lige være med her selv, så jeg kan se og høre, hvad vi siger. Sådan. Hej Astrid, og velkommen til. Hej til Gitte. Vi ser, om der kommer flere på. Og så skal jeg lige se, hvordan det ser ud, det jeg har gang i her. Fordi jeg har flyttet på mit skrivebord inde i mit kreaværelse. Så det står lidt anderledes, og det er ikke blevet helt færdigt. Så mit lys er anderledes og så videre. Nu skal jeg lige se, at det her det kommer til at ligge lige. Så jeg kan se, hvordan det der kamera det hænger her. Kigge. Og hej Mette og Anita. Ej, hvor vi mange, imens jeg har siddet og leget lidt her med, hvad jeg kan se og hvad jeg ikke kan se. Jeg har heller ikke mit spejl op at hænge, så jeg kan faktisk ikke helt følge med. Jeg sidder foran et vindue op ad en skråvæg, så jeg kan kigge lidt op i vinduet, og så håber jeg, det går. Fordi jeg ændrede på min opstilling, så kan det godt være, at jeg er tættere på, længere væk, end jeg plejer. Vinklen kan være lidt skæv, og mit værktøj ligger heller ikke, hvor det plejer. Jeg havde brug for at lave noget nyt. Sådan er der lyd på nu. Der var kommet en eller anden notifikation om noget lokation. Noget, det skal jeg lige finde ud af at slå fra. Det skal den ikke gøre. Så skal jeg nok sige noget igen. Ingen lyd. I skulle gerne have fået lyd nu. Yep, lyd hos Jane. Og lyden er der igen. Det er godt med det. Fint, så fortsætter jeg. Det er, når man bruger sin telefon, og der kommer notifikationer ind. Jeg har godt nok sådan en forstyr ikke på, men der er nogle af de der notifikationer, der åbenbart hopper på alligevel. Det er jeg lidt ked af. Men jeg ved ikke, hvor meget I hørte, men Sabina hedder hun. Hun har lavet sådan en her vogn, som hun bruger til sin 12x12 blokke, og så til lidt andet. Jeg har lavet en nøjagtig med en til her i weekenden, og det gjorde, at jeg skulle lave lidt om på mit opsæt. Vi kan eventuelt, hvis I minder mig om det, inden jeg logger af, så kan jeg tage kameraet af og køre hen, så I kan se den, jeg har lavet. Men min er lavet på samme måde som Sabinas. Skal vi ikke sige det forkert? Og den er lavet af de her skabe fra IKEA og så nogle hjul, som jeg også har været i Biltema at købe, som hun skrev på sit opslag. Jeg kan desværre ikke huske, hvad det er for en gruppe, det har fået klippet af. Men ellers så deler jeg det rigtig, rigtig gerne. Jamen, jeg er ikke sikker på, at flytilstand er helt godt nok, faktisk. Men det kan jeg prøve. Jeg tror bare ikke, jeg skal pille ved noget lige nu. Jeg noterer det lige, så kan jeg prøve det næste gang. Fordi den der forstyrrer ikke skulle faktisk gøre det samme. Men ellers sagde jeg tak for ideen. Det må vi prøve. Men det var bare sådan en lille sidespring. Men det har gjort, at jeg har lavet om på opsættet på mit værelse. Og der er stadigvæk rod og alt muligt andet. Og det må I gerne se. Og så skal jeg også lige om lidt pakke til Lisbeths skrabtræf. Og næste weekend til Osted. Så derfor så er der også alt muligt i gang op i mit hoved her. Men det vi skal lave i dag, eller vi skal prøve at lave. Vi skal prøve at lave et vippekort. Og jeg kan se, at der er mange, der har skrevet i forhold til vippekort, hvordan får I dem i balance. Og der kan jeg altså se, at der er faktisk nogen, der snyder lidt, hvis jeg må sige det sådan. Fordi bruger du en helt rund flade, så er det vægten, der vil styre, hvordan dit vippekort det kommer til at stå.
bruger du dem med bølgekant på, som der faktisk er flere, der gør, og du så får placeret to bølger hernede midt i bunden, så kan I altid få den til at stå lige. Hvor god den så er til at vippe, ved jeg ikke, for jeg har ikke set nogen af dem, de har slået op, som vipper. Så hvis man skal have den rigtige vippefunktion, tænker jeg, så skal fladen være rund. Og det er svært med det her med balance, men derfor så kan man lave noget snyd. Og det er egentlig ikke snyd, men vi alle sammen kender sikkert et gammeldags pendulur. Og nu skal jeg prøve at se her, om jeg kan få lys herind. Fordi det er altid lidt ulempen, nu jeg har lavet et nyt opsæt, så det er med at finde, hvor lyset er. Men herinde, jeg har også lavet en bund, så jeg samler her, det skal jeg nok vise jer. Men herinde har jeg lavet sådan en pendul ting her. Den er der. Jeg skal lige finde den selv. Og den er lavet af et par mønter. I det her tilfælde er det to gamle 25 øre. Men det kan være hvad som helst. Jeg har fundet nogle rejsemønter frem, som er fra nogle rejser. Jeg tror, nogle af mønterne er udgået, og ellers er det de der små mønter. Og en, to af dem, det kommer lidt an på vægten. Men når man sætter sådan et pendul i, så vil det ligesom styre, hvor det skal være. Jeg har lavet om og alt muligt andet, så derfor ser I også, at der er sådan noget, der hænger løst her. Fordi det er det første, jeg har lavet, og ideen er, når pendulet kører, det kunne I se i den video, jeg har lagt op, så skal denne her stå og gynge, sådan faktisk lidt modsat af, hvad selve kortet står og gynger. Så det skal vi prøve at lave i dag, og jeg havde jo en plan. Det har jeg som regel. Og så gik det lidt galt for mig, fordi jeg ville faktisk bruge en af de her, hvad hedder de, Gorjus-piger. Og hende her, hun er enormt stor. Og så tænker jeg lidt, det dur nok ikke på det her kort. Så jeg prøver at lave sådan en her. Jeg har så lavet nogle cirkler, der er større end det, jeg kan komme op i. Og det, jeg kan komme op i med min, det er 5 1/8 dels tomme. Men jeg har så sådan en her, som er sådan en cirkelskærer. Nu tager jeg den lige ud, for jeg har haft den ude. Men det er en Martha Stewart cirkelskærer. Jeg ved ikke, om man kan købe den mere. Men der skærer man simpelthen rundt her. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke bliver skåret af kniven. Og man kan flytte den her, og så kan man få en diameter afstand i forhold til, hvad man skærer. Den har jeg leget lidt med, og så har jeg prøvet at skære nogle lidt større cirkler. Nu kan I se, at det her det er den, jeg har skåret. Ja, Egon har også en plan. Så jeg har skåret en, der er lidt større her. Skal vi se, hvad vi er oppe i der. Den er oppe i 6 tommer, som svarer til cirka 15. Så jeg tænker, at denne her oppe i størrelse med det, som gavlhuset har en cirkeldej, der går helt op i. Jeg mener, det er cirka 15. Men jeg har lige givet den et nyk mere, og jeg har hoppet op i den her størrelse, og det er en diameter på 6,5 tomme. Det svarer så til cirka 16,5 cm. Og det kan jeg gøre ved at bruge sådan en her. Jeg ved ikke, om det kommer til at virke, men ellers så hopper vi ned i den størrelse, som jeg har lavet før. Så tager det bare lidt længere tid. Så kan man jo til de her kort, kan man bruge alt muligt. Det jeg ikke tænkte på, det er, at man skal nok have noget, der ikke er for højt. Og bare for at finde nogle eksempler, så kunne det være Marianne-hundene. Det er der kommet en forespørgsel på, om jeg vil lave en video, hvor jeg viser, hvordan jeg laver nogle af de her hunde, samler nogle af de her hunde. Og det kommer jeg til at gøre i uge, nu skal jeg tænke mig om uge 9, hvor jeg er i sommerhus, så bliver det sådan en pop-up-leje, hvor jeg sidder og laver nogle hunde. Men det kunne jo også være de her mus, som jeg tænker også, der er mange, der har. Eller elefanten, eller kattene, osv. Så jeg har faktisk fundet nogle mus frem. Og jeg har fundet sådan lidt forskellige, som jeg har lavet i forvejen. For lang tid siden. Og det er simpelthen fordi, jeg har en idé. Jeg vil nemlig gerne have noget til at hænge, ligesom hende her, hun kan. Og det, jeg gerne vil have til at hænge, det er faktisk en flagranke, som jeg laver selv. Så. Bummelummelum. Ej, hvor er ved så mange. Jeg fjerner lige de her mus. Hvis jeg skal ud i de her lidt større cirkler, jeg har lavet, for at få plads til min pige, det finder jeg ud af. Så har jeg også skåret en cirkel, som kunne være min mønsterdel her.
Jeg kan se, den er hoppet lidt i skæringen, så jeg skal lige sørge for, at jeg får en helt rund flade, der hvor jeg bukker den. Og denne her er også hoppet lidt i skæringen, men jeg skal kun bruge halvdelen, tænker jeg. Og så må jeg sværte den her hvide, for jeg havde ikke noget sort, stort karton. Men det finder vi ud af, når vi kommer så langt. Så noget cirkelværk, nogle mønter. Størrelsen afgør I selv. Jo mindre de er, jo bedre, men så vejer de heller ikke så meget. Så man skal finde nogen med lidt tyngde i, eller så skal vi finde to, der er ens. På den, vi har hernede, der har jeg brugt gamle 25 øre, og jeg har faktisk stadigvæk 2-3 gamle 25 øre, jeg kan bruge. Og ellers så det her, det er bare nogle tyrkiske, tror jeg, kurdiske. Noget af det er noget, jeg har samlet op på gaden. Og så tænker jeg, at det kan vi godt bruge til noget på et eller andet tidspunkt. Så jeg har sådan en bøtte, hvor jeg har mønter i. Det er dem, jeg får lov at lege med. Men det første, jeg synes, vi skal, er, at vi skal prøve at lave hende her pigen. Og der har jeg gjort lidt klar her. Fordi ellers så tager det alt for lang tid, hvis jeg også skal sidde og skære. Da jeg skal lave sådan en pige, så tænker jeg, at jeg skal have noget vægt på hende. Og hun skal have en flagranke. Jeg ved ikke, hvor mange flag der kan være. Og måske bliver det mindre. Jeg vil godt have, at hun har lidt vægt i sig selv, så derfor så har jeg faktisk skåret hende i tre lag, og det er ikke sikkert, at jeg bruger alle tre lag. Men jeg starter i hvert fald og siger, noget af det, der er mit base, altså noget af det, der er hendes krop, det bliver jeg nødt til at skære kraftigere end det her karton. Nå ja, jeg kan også sige, de her cirkler, jeg har lavet, mine basiscirkler, der er jeg gået op i, i en kartonvægt på 240 gram cirka. Det er den i A4. Jeg ved ikke helt, om den, jeg har brugt de 12x12 også er. Jeg kan mærke, at jeg skal nok have tre stykker af det her. Det er ikke så kraftigt, det jeg har lavet hud af her. Så det samler jeg bare lige tre stykker af. Så nu har jeg lavet en tykkere karton. Det vil jeg ikke gøre, hvis jeg bare laver sådan et lille motiv. Men fordi hun skal være lidt høj, så tænker jeg, at det må jeg hellere. Det her, det er så noget af hendes kjole. Der har jeg skåret to, og jeg kan jo ikke vende dem spejlvendt, så skulle jeg have vendt mit papir, men man kommer ikke til at se bagsiden. Så jeg tager også lige og limer to kjoler, som er simpelthen basen på kjolen her. Og så skal vi have noget hår. Det er så lidt sværere, fordi det skiller sig ad, det her. Jeg har flere af de her Gorgeous, jeg ved ikke, hvordan man siger det, piger. Og jeg har nogen, der er originale, og så har jeg nogen, jeg tror, der er kopier, fordi lige denne her tror jeg er en kopi, fordi selve dejen er grå, og jeg synes, når jeg har set de originaler, dem jeg selv har i original, eller jeg tror, det er original, for jeg har købt det meste af det brugt, faktisk. De er farvet, tror jeg nok, deres dejes. Så jeg må krybe til korset og sige, at jeg er altså i besiddelse af nogle af de der lidt ulovlige dejs. Så. Så har vi lavet håret og også lavet det lidt kraftigt, og så skal vi lige have sat hendes hoved på. Nu begynder jeg at samle hende, så vi kan se, hvor stor hun bliver. Sætter lige hovedet på her. Altså, de hedder det her Grojuspiger, og de fås hos de fleste krea-butikker. Det er nogle gamle modeller, så hvad hedder det? Hvor mange af dem man stadigvæk kan få, det ved jeg ikke. Nu er jeg ikke på det der, på den der, der hedder Wish, som nogen er på. Jeg er på en, der hedder AliExpress, hvor noget kommer selvfølgelig fra Kina, men der er også noget, der kommer fra Polen og Holland og alt muligt andet. Jeg ved, at de indimellem dukker op inde på de sider. Skal vi se her. Og det her, det er altså en blanding af flere forskellige, fordi vi kunne se, det er en anden kjole, jeg sætter på her. Det er ikke den kjole, hun har her. Jeg er ved at brygge min egen pige. Og det er jo det gode ved de her. Specielt hvis man køber dem i original, fordi så kan man så er man helt sikker på, at de passer sammen. Det ved jeg ikke helt, om mine gør, men jeg leger lidt med dem i flæng. Hun skal så have nogle
små sko på her. Så vi laver den her fine lille pige. Så har jeg valgt nogle andre arme end dem, der egentlig er. Fordi de her, de er ligesom pænere. Det er en pænere hånd, og de er lidt længere. Så jeg valgte at... Skal jeg bare lige finde dem, der vender sammen med mig. Jeg valgte at tage nogle andre arme også. Fra en af de andre pakker, jeg har. Og dem laver jeg også lige i tre tykkelser, fordi det her naturfarve, jeg har, det er ikke særlig kraftigt. Jeg tror næsten, det er sådan en mellemting mellem karton og papir. Så for at give det noget stabilitet, så... Jeg havde også lavet flere ansigter, men dem tror jeg ikke, jeg skal bruge. Vi gør det kun på de her ligesom basiselementer. Vi skal have en til at blive stabil. Sådan her. Og indimellem så kigger jeg lige, om I spørger om et eller andet, jeg ikke har set. Tror du, man kan bruge magneter? Altså, muligvis. Men man skal jo vide, at magneter, der... Altså, ja. Jeg ved det ikke, jeg har ikke prøvet. Det er måske et forsøg værd. De har jo noget vægt i sig, og det vi skal ud i, det er noget vægt. Sådan. Og det her, det var, hvis jeg ville have lidt ekstra kraft på kjolen, men det, jo, det tror jeg egentlig, jeg vil. Jeg sætter lige den her bagpå, og farven her på bagsiden er helt underordnet. Se, vi kunne jo lige sætte hovedet på først. Det gør jeg lige. Vi skal lige have hovedet på her. Og der skal jeg have hendes hår på forsiden. Så vi skal lige have den skubbet lidt herned. Så kan det også godt være, at jeg finder ud af, at kjolen... Og den skal have noget vægt på bagsiden, men vi skal også lige have armene i. Så jeg sætter lige armene først, så er der forstærkning på, at jeg har sat det ind her og sætter det imellem noget andet. Jo, det kan hun godt. Og jeg skulle måske også lige med håret bedre fast, det finder vi lige ud af på den anden side. Nu samler vi hende lige, som jeg tænker, jeg gerne vil have hende. Så må vi se, om det bliver... Det er en rigtig beslutning at gøre det på den her måde, eller vi må ned i en mus. Så I må lige bære lidt over med mig, hvis det her det driller lidt. Jeg er lige glad, hvordan bagsiden ser ud, fordi det er kun for at lave forstærkning, så jeg får en stabil pige. Jeg skal lige sørge for, at det ikke stritter ud nogen steder her. Sådan. Så skal jeg lige have et bælte på. Også lige limet på, og så limer jeg håret fast. Skal jeg lige her ind under. Sådan, og så sætter vi lige noget lim nede på håret også, så hun ikke kommer til at knække her i nakken, når vi får sat hende på. Sådan. Så har jeg skåret nogle ekstra sløjfer, fordi jeg tænkte, måske skulle hun have en sløjfe i håret. Det kunne hun godt have. Vi sætter en enkelt lille sløjfe her. Sådan. Og væk med den. Så nu har jeg fået samlet sådan en lille pige. Så kan jeg jo... Jeg skal lige se, om jeg kan finde en tus. Bum, bum, bum. Og så kan jeg aldrig huske, hvad det er for en. Det er ikke den her. Det er ikke den her. Så prøver jeg. Og det er ikke sikkert, det går så godt. Men jeg prøver lige at se, om jeg kan komme her ind i øjet og sætte en lille prik, uden at den bliver for stor. Sådan. Så kan jeg tegne mund og alt muligt andet på hende, hvis jeg ville. Men det vil jeg ikke. Så skal hun holde nogle flag, og nu skal jeg finde ud af, hvor mange flag hun kan holde. Det ved jeg faktisk ikke, men det finder vi lige ud af. Og så skal jeg lige lave den på et mål, der gør, at jeg kan klippe af, hvis det nu er min mus, der skal holde flag. Og det her, det er bare simple and basic. Det allermindste flag, man kan få af dem her til at lave flagranker af. Så på en rød snor sætter vi nogle flag. Jeg sætter tre flag, og så må vi eventuelt lige redde det, hvis det går helt galt. Prøver lige at se, om det virker her. Om den har den rigtige længde.
sådan der. Og så kan man jo trække flagene lidt, hvis de sidder med forkert afstand. Det er det gode med våd lim, så kan man lige tilpasse dem lidt. Ser meget godt ud. Så skal jeg lige måle afstanden her, når hun står med flagene. Det tror jeg egentlig er fint. Så tænker jeg nemlig, at de her flag, de så skal hænge her. Ut. Jeg skal nok lige gøre det, så I kan se det. Sådan her. Ved jeg simpelthen limer dem på bagsiden af hendes hånd. Det er sådan lidt det, der er min tanke, men jeg venter lige med at sætte flagene på. Det kan jeg altid gøre, når vi har bygget selve kortet op. Nu skal jeg så have lavet det her. Så nu rykker vi lige den her, og så er det, jeg skal have i gang i nogle cirkler. Der er nogen, der tager og går i en falsemaskine og simpelthen laver midterfalsen på sådan noget her, ved at man har siddet og målet og alt muligt andet. Det gør jeg ikke. Jeg vælger den ganske almindelige, nemme, simpel måde. Jeg skal bare lige se, der var et sted, hvor den havde lidt skævhed, det her. Så det skal være cirka min side. Jeg bruger den gamle måde med at lægge dem oven på hinanden, finde punktet, køre min finger op i midten og køre ud til siden. Og så tager jeg bagefter en bonefolder, og så kører jeg lige her. Jeg havde også den lille, den kan vi lige lave også. Jeg havde lidt snavs på fingrene. Jeg gør nøjagtigt det samme. Folder den på midten. Sådan. Kører lige op til min negl. Trykker primært i midten der. Det er altid smartest at folde noget i midten. Og så lige kører med min bonefolder. Så har jeg fået lavet en fin, skarp fold herop. Det man så skal lave, når man skal lave det der pendul noget, så skal man have en lang stribe. Så jeg finder lige et stykke rest og en skæremaskine. Vi kan lige skære to ting, og dem laver jeg bare i basiskarton. Først så skal vi skære en del ned til bunden. Og dem jeg laver til bunden, nu skal jeg lige se hvilken vej. Nej, jeg skærer lige nogle lange striber. De her, de bliver på slum, men jeg tænker cirka en halv. Jo, det kan jeg godt sige. Cirka en halv tomme laver jeg sådan en pendulstribe. En halv tomme, og jeg tror lige, jeg laver 2-3 stykker, bare for at sikre mig, at jeg får noget stabilitet. Og det kan godt være, at de ikke bliver helt lige store, når jeg gør det på den her måde, men det gør ikke så meget. Nu lavede jeg lige 3, og de er på længde med en af 5. Så skal jeg have lavet min fod. Og min fod, den skal være cirka en tomme bred. Det er ikke så vigtigt, men jeg måler lige en tomme her. Sådan. Så cirka en tomme bred. Det passer nok meget godt. Jeg kan lige måle, hvad jeg lavede med den anden. Jo, det er også cirka en tomme. Sådan. Så skal jeg have et eller andet form for false bragt. Den her skal faktisk også være mindre. Nu var jeg lidt hurtig. Den skal være en tomme, og så skal den være 2 tommer på den anden led her. Det har jeg i hvert fald vurderet, at det passede fint til det kort, jeg lavede. Skal jeg lige vurdere, om det skal være større, når jeg laver et større kort? Nej, jeg laver den stadigvæk bare på 2. Sådan. Så 1 gange 2 tomme, det er den, vi sætter på som fod. Så tager jeg den på 2 tomme, tommes længden, og skårer ved en halv tomme, ved en hel tomme, og ved halvanden tomme. Så jeg får delt den her op i 3, eller med 3 streger, så jeg får 4 dele. Det er lige det der med lyset, hvordan I kan se det. Den midterste streg, vi har, den bukker vi denne her vej. Og så tager vi de her 2 vinger og bukker den anden vej. Så vi får lavet sådan et W. Det er simpelthen vores bundelement, som vi sætter på som det aller sidste. De her skal vi bruge til vores pendul. Og jeg tror nok, at jeg vil gøre det på de her 3. Hvis jeg nu så tager en
mønt med lidt vægt i. Nu har jeg jo en rimelig stor cirkel, så jeg tror, jeg tager en enkelt mønt. Det jeg så gør, det er, at når jeg nu har flere af de her striber, så putter jeg lige lim her på denne her. Vi vender den lige om. Hvor meget er det, man skal bruge, det finder man ud af sådan undervejs, så hælder for meget end for lidt. Jeg tænker, en 5 tommer i længden vil være fint. Så lægger jeg lige min mønt her. Så tager jeg lige denne her og putter lige lidt lim hernede i bunden, så den også lige hæfter på min mønt. Og så sætter jeg de her to striber sammen. Sådan. Og nu det her tager lidt tid til at tørre. Man kunne også have sat mønterne på ydersiden. Hvis man havde to mønter, så ville jeg have sat en mønt her på min stribe, og en mønt på den anden side på min stribe. Men jeg tænker, at det her det er godt nok. Det kan godt være, at jeg putter noget mere på. Jeg sætter lige den her på også, bare for at få ekstra stabilitet i min pind her. Også fordi jeg tror, den skal være lidt længere, fordi jeg har hende her pigen. Og så kan det godt være, at det ikke virker, så gør vi det hele en gang til for prinsknud. Sådan. Jeg har ikke limet dem helt op. Det kan jeg altid gøre, hvis jeg skal bruge hele længden. Hvis jeg er bekymret for, om det her det bliver ved med at være der, så tager jeg lige en cirkelpunch. Og det gør jeg faktisk om alle omstændigheder. Så laver jeg lige 3 cirkler, tænker jeg egentlig. Jeg laver 4. Vi laver 4. Sådan. Og det her det er bare en tomme cirkel. Det vigtige er, at det er noget, der kan komme ind bag vores motiv. Man kunne også have brugt, hvor har jeg gjort af det? Ding, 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 ding. Hvis man har sådan noget lidt kraftigt plastik, ikke acetat, fordi det tror jeg ikke er kraftigt nok, men jeg har sådan en blok, nu skal jeg lige se, om jeg kan huske, hvor jeg har sat den her. Her måske. Jo, her. Jeg har købt engang sådan noget her. Frostet et eller andet. Det er et eller andet 10 sheets af noget ret kraftig plastik. Det kunne man jo også godt. Det er lidt sådan nogle wobblies er lavet af. Sådan en kunne man jo godt bruge. Og nu tager jeg bare en saks. Vi kan jo altid lige prøve jo. Så klipper jeg bare sådan en her. Det gør jo, at den bliver lidt mere usynlig, den her stribe, i stedet for, at man bruger sådan en her. Fordi det, der kommer til at ske, det er, at jeg kommer til at have noget, skal jeg lige vise det for jer, imellem hendes ben her. Men det kan jeg også give noget farve, så man ikke ser, hvordan den ser ud. Men måske, og det er ikke så kraftigt det her, men måske kunne man godt have brugt sådan en. Vi tager lige sådan en her. Og sætter lige nogle mønter på. Der tror jeg så ikke, jeg vil bruge den lim. Jeg vil lige bruge noget glossy accent. Og så skal jeg lige kigge, om I spørger om noget. Jeg sidder her travlt optaget af mit projekt. Så jeg tager lige den her, og så putter jeg lige noget glossy accent på den ene side. Og en gammel 25'er. Vender den om. Jeg putter lige lidt rigeligt på. Pyt med det. Og sætter en 25 på den anden side. Sådan. Så holder vi den lige samlet lidt her. Den skal lige have en chance for at tørre. Hvor gør jeg nu af min lukkemekanisme her? Sådan. Ned med dig. Sådan. Og væk med den. Så skal det her lige have lov til at tørre, og glossy accent tørrer faktisk ret hurtigt, men alligevel tager det lidt tid. Så jeg lægger den lige herop. Men vi har også denne her. Det man skal, det er at i min base, som jeg har her, der skal vi have lavet et hul. Så vi bliver lige ned til i forhold til, hvor stor var min cirkel. Den var 6,5, så er det 3 1/4, der er min midte. Der bliver jeg lige nødt til at tage et eller andet og sætte en markering. Og jeg kan jo altid viske det ud, så 3 1/4 sætter jeg lige en markering. Sådan.
Så skal jeg nu skære et hul i denne her. Og det kan jo altid være lidt svært, hvordan gør man det. Jeg gør det, at jeg tager en kniv af en eller anden kategori. Det var ikke den. Det kan være hvilken som helst kniv. Nu tog jeg bare sådan en lille kniv her. Og så åbner jeg. Og så holder jeg cirka min finger der, hvor jeg har mit hul. Og så skal jeg lige sørge for, at jeg får den i rigtig vinkel. Men jeg sætter simpelthen kniven op her. Og så prikker jeg den lige igennem. Jeg skal lige have lidt mere skær på, hvis jeg kan. Jeg også må finde en anden. Sådan. Nu har jeg prikket den igennem. Fordi det er lidt vigtigt, at jeg får lavet det her hul i min fold. Så jeg drejer det lige, så jeg kan se lidt. Og det skal være... Nu lige før jeg gik for langt hen i den ene side her. Jeg bliver lige nødt til at vente. Det skal være cirka den størrelse, som vores pind er. Ikke for meget for stort. Det gjorde jeg nok alligevel. Det er lidt svært at gøre op i luften. Jeg tager det lige her ned og finder lige mit der. Og så skal jeg lige. Det går ikke så godt for mig lige det her. Det er min vinkel, der er lidt skæv. Sådan tror jeg, jeg har lavet et hul, der er lige stort. Denne herovre ved jeg ikke, om jeg er ved at være tør. De skal helst ikke glide fra hinanden. Fjerne det her ekstra lim, så jeg ikke klister på noget, der ikke skal klisters på. Jeg leger lige med den anden først. Det man skal, det er, at man skal have pendulet op igennem hullet her. Og det må ikke være for stramt, men det må heller ikke være for løst. Og den måde, man kan prøve det lidt på, det er, at man kan finde ud af, om det her kan bevæge sig. Hvis det her ikke kan bevæge sig af sig selv, så får vi ikke nok sving i pendulet. Så jeg skal nok have trimmet den her lidt, den er også lidt stram. Og der bliver jeg nødt til at tage en saks. Og jeg vil så sige, at det her det er lidt svært at få det her til at blive godt, så man må prøve sig frem for at finde noget. Jeg skal lige have en lille saks her. Så man får ikke klippet for meget af, men heller ikke for lidt. Man skal egentlig have falsen væk, tænker jeg. Ja, det er nok en meget god rettesnor. Og den fals, vi har, klipper vi væk. Lidt ligesom vi gør, når vi laver æsker. Så mikro lidt klipper jeg af her. Sådan. Kan man se hullet? Jeg skal lige ret herover, fordi der er den lidt skæv. Jeg kan mærke, at mine øjne bliver drillet lidt af den måde, jeg har lyset sat på. Så det bliver en af mine næste opgaver. Sådan her, nu har jeg lavet sådan et lidt aflangt hul. Det tror jeg godt, I kan se. Så skulle den gerne være lidt bedre i denne her bevægelsesting. Og ellers så må vi hele tiden trimme på det her hul så meget vi kan. Dødt. Jeg prøver lige den her anden, jeg havde lavet, som var gennemsigtig. I ser lige, hvordan den går, om jeg har lavet det stort nok. Hullet. Den glider faktisk lidt bedre. Jeg tror, jeg tager den gennemsigtig, fordi det er faktisk også det bedste for min pige her. Og jeg tænker egentlig, at den kører meget godt. Så man skal få den, nu kan jeg tage den herned. Den skal kunne køre sådan et okay stykke hernede. Kan I ligesom få en fornemmelse af, hvor meget det kan rykke her, når man holder den udenfor. Så tænker jeg, at det er fint. Helst ikke meget mere end det. Fordi så tror jeg, det, det kan godt være, at vi godt kan tage en lille. Jeg kan også se min midte, så kan jeg godt tage lidt derover. Jeg trimmer den lige en lille bitte smule mere. Men pas på, I ikke gør det for meget. Det er sådan lidt... fingerpilleri, det her. Sådan. Det her. Dutten væk der. Når vi kommer til det, hvor vi skal samle hele det her stykke,
så er det vigtigt, at det her kommer ned og har lidt længde. Men det er også vigtigt, at når vi sætter foden på hernede, skal jeg lige vende den rigtigt, sådan der, skal nok vise det nærmere, at den ikke rammer foden. Så I skal have en afstand på cirka en tomme hernede i bunden. Så burde der være frit spil. Og så har den god bevægelsesmulighed her. Og jeg tror, jeg laver mit hul lidt større. Jeg tror ikke, det er helt nok, og jeg skal passe på, at jeg ikke får det der lim til at, til at smitte af. Jeg skal lige huske, at jeg skal i begge retninger, når jeg laver det her. For vi skal have balance i kortet, så meget vi overhovedet kan. Og jeg klipper igen lige det der lidt ekstra af her. Jeg skal også lige have i den anden side. Mikro lidt her. Ikke særlig meget. Sådan. Så har vi lavet hullet her. Det håber I kan se. Og er der lidt? Det er der. Der er lidt her, der lige skal af, kunne jeg se i vinklen. Sådan. Det er lidt bedre. Sådan her. Så har I en fornemmelse af, hvordan hullet ser ud. Så bruger jeg den her gennemsigtige plastik, jeg havde. Og den putter jeg op igennem her. Og så skulle jeg cirka være en tomme fra kanten, der hvor den skal hænge. Så cirka en tomme fra. Hvis jeg ikke kan lide, at man kan se mine mønter, så kan man putte sådan nogle her på. Det var egentlig det, de var til, at man kunne putte på rundt om sin mønt. Men det gør jeg ikke. Men jeg skal bruge to også, fordi når jeg har fundet afstanden her, cirka en tomme fra kanten, for så kan min fod være der, så er det vigtigt, at jeg får sat noget cirkel på her. Og der har jeg jo lige punchet to, og dem skal jeg have limet sammen. Så lim godt ud til kanten her. Sådan. Og så skal den ned til kanten. Så jeg hiver lige en lille bitte smule, et par millimeter hiver jeg den op, ikke meget. Fordi så har jeg lidt, så jeg ikke kommer tæt på, og så lægger jeg denne her med også et par millimeters afstand her. Jeg ved ikke helt, hvor meget I kan se det op fra den vinkel. Og så sætter jeg denne her cirkel på. Så tager jeg en cirkel mere og putter lim på. Sådan. Jo, I kan godt fornemme hernede, at der er noget luft imellem de to hvide flader. Så tager jeg denne her og putter den nøjagtigt oven på den anden. Sådan. Og nu kommer jeg måske til at tænke på, at det jeg så gjorde før her, det er lidt lige meget. Det skal jeg nok forklare, hvad det er, jeg siger. Men det finder vi en løsning for. Så skal det her lige tørre, så det ikke går op. Og så skulle vi nu gerne have noget, der kan køre som et pendul. Det bliver jeg lige nødt til at rejse op, for jeg kan se, om det gør. Så nu hænger den her, og så skal den gerne kunne bevæge sig sådan her. Og det kan den også. Hvis den falder for meget ned i hullet, så man ikke får den der, så skal jeg lige passe på, at jeg ikke får den sluppet for meget her. Hvis den falder for meget ned i hullet, så kan man sætte en større cirkel på, eller man kan sætte yderligere en cirkel på, så den løber bedre på kanten. Det kunne godt være, at vi skulle gøre det, bare for en sikkerheds skyld. Så det gør jeg lige. Sætter lige en cirkel mere på begge sider. Det var den ene side. Og på den anden side. Så jeg er virkelig spændt på at se, om det passer i den her højde. Sådan. Det, der strider op, det lader jeg være, fordi det kan jeg faktisk også godt bruge. Se her, den fungerer fint. Så man kan simpelthen lige sidde og afprøve og se, at den rykker sig her i, så burde det altså virke. Det er lidt svært at vise for jer i den her vinkel, så I må se det sådan lidt opfra.
Så skal jeg have det her mønsterkarton på, det skal jeg have ned i bunden. Så jeg skal lige have fundet den højde, jeg vil skære det i. Og så håber jeg at få nogenlunde sådan en lige kant på. Det bliver cirka her. Og så skal jeg jo skære en vinkel, og nu har jeg jo så ovne i træstrukturen til ligesom at få det i vinkel. Så der kan jeg jo kigge her på min skæremaskine og sige, at den skal cirka være der. Og ellers så må jeg rette den, hvis den ikke rammer. Så prøver vi lige at se, om den passer, som jeg vil have den. Det gør den. Nu er det måske lidt øv alt det her. Det er sådan hvidt i forhold til den her farve, så jeg tror lige, jeg vil tage noget sværte. Og jeg tror måske, jeg har noget, I kan bruge i nærheden. Nej. Så jeg må lige rejse mig her og finde min hickory smoke. Det er altid en god ting. Og nu kommer udfordringen, fordi nu skal jeg finde den rigtige skuffe, fordi jeg har flyttet rundt på så mange ting. Men der er navne på, så det er bare noget med at læse, hvor jeg har det henne. Sådan. Så tager jeg lige og sværter, og jeg vil jo ikke have gris ned på min baggrund. Og jeg har jo mit pendul, og det gør ikke så meget. Jeg sværter lige rundt her i kanten. Jeg behøver jo ikke at sværte det hele. Det er bare for lige at give lidt kontrast til mit gulvtæppe. Eller trægulv hedder det jo. Rykket lige pendulet, så selve den, hvad hedder det, mønt vi har nedenunder, ikke sætter mærker i de her farver. Og når jeg kommer op til midten, så kan jeg jo altid sætte noget for, så jeg ikke får sværtet op på mit plastik her. Så man kan jo altid tage en rest og lige lægge sådan der, og så sværter man ind over her. Sådan. Og så kan jeg lige gøre det samme på den anden side her. Bare så der er balance i. Jeg tror ikke, jeg skal have trægulv på bagsiden her, men det finder vi ud af. Et eller andet skal jeg have for at give stabilitet, tænker jeg, på min base. Jo flere lag jeg får på, skal lige dreje den her, jo bedre, jo mere stabilitet får jeg faktisk i det her kort. Fordi der er noget vægt i, og jeg håber, det lykkes med den her pige op i højden. Sådan. Så nu har jeg sværtet. Vi giver lige en heroppe fra. Ups. Så jeg lige får givet de der hvide kanter, der dukkede op her. Bare så det lige har fået lidt. Sådan. Det må lige ligge der. Så sætter vi lige den her på. Sådan. Det er i hvert fald bedre end det helt hvide, synes jeg, sådan farvemæssigt. Nu skal jeg så have min fod på. Vi har jo det her W, sådan her. Det her det er en limflade, og det her det er en limflade. Og den her trekant, det er vores bund. Så det her er bunden, så jeg putter lim på sådan en flap her. Og her der er det jo så lidt vigtigt, at man får sat sin fod i balance. Så den sætter vi her, fordi der tænker jeg, at jeg har min balance. Jeg gør det lidt på slå. Når den der er i midten, så passer det også meget godt. Så folder jeg lige min harmonika her sammen, og så putter jeg lim på den anden halvdel her. Ups, ikke ned i bunden. Får lige trykket den ned her. Og så lukker jeg den her ovenpå. Så på den måde har jeg fået sat en fod i. Den skal også lige have lov til at hæfte i limen. Så jeg skal lige være lidt forsigtig, for ellers så hopper den fra hinanden. Så nu er vi ved at have skabt vores bund, vores base og vores fod. Og jeg skal lige rette den ud, inden den limer sammen. Så nu har jeg den der vinkel på. Så det er simpelthen et W, når man kigger fra denne her vinkel. Så den kan bukkes flad, og den kan rettes ud. Man kan hjælpe den lidt med at blive rettet ud. Jeg har den ikke helt nede i kanten. Og det er simpelthen, fordi det jo er en lige flade på en rund.
Men den står næsten i balance, hvis mit bord altså er i vatter. Det skal man lige huske, det der med at have sin flade i vatter. Og den her skal også være i midten. Men ellers så kan jeg justere lidt på den. Nu ser det ud, som om det er i vatter for mig i hvert fald. Så det næste, man så kan, det er, at man skal have faktisk have sat sin figur på den her strop, man har. Og nu lavede jeg jo en... Jeg skulle egentlig have lavet det i noget gennemsigtigt. Det ville have været smartest. Men jeg bliver nødt til at give det her noget farve også. Så jeg tager lige den her grå, vi havde gang i, og giver den lige lidt her. Jeg bekymrer mig ikke om bagsiden. Jeg giver kun på denne her side, der er min forside. Og så skal jeg have sat hende på. Og der vil jeg jo selvfølgelig have lim hele vejen hen. Og der bruger jeg altså lige mit glossy accent, fordi jeg nu valgte at bruge plastik. Det behøver man ikke. I bruger bare sådan en, I har lavet selv. Men fordi jeg lige brugte den her plastik, fordi jeg tænkte, så kunne man kigge imellem hendes ben. Og så dummede jeg mig alligevel med at sætte en stor cirkel på, fordi hun jo har små fødder. Men det jeg simpelthen skal, det er, at jeg skal have limet hende på. Og nu har jeg en idé om, hvor limen må være, så det sætter jeg herop. Og jeg bruger som sagt glossy accent, fordi det er plastik. Så synes jeg, det hæfter bedre end bogbinderlim. Og nede på hendes fødder sætter vi selvfølgelig, og hendes ben sætter vi selvfølgelig bare vores almindelige bogbinderlim. Det kan man også godt bruge til det andet, men det er bare lang tid om at tørre. Så sætter jeg, hvor jeg gerne vil have hende. Jeg giver lige en millimeter fra kanten her. Sådan. Og så limer jeg hende fast på mit pendul. Hvis jeg lavede et lille kort, så har jeg jo gjort det samme med hullet, stukket denne her igennem, sørget for, at cirka en tomme fra kanten sætter jeg denne her, og så har jeg sat nogle nye cirkler på denne her, der så skulle holde for eksempel denne her mus, som så kunne sidde herop. Jeg skal bare være opmærksom på, at nu er den her fødder, der stritter ud, så de kan komme i karambolage, når den står og tipper. Så det skal man lige tænke lidt på. En hund havde måske været bedre. Eller også så skulle man have sat fødderne på en anden måde. Måske denne her havde været bedre. Så kunne den sidde på en urtepotte måske. Men det var bare sådan en lille alternativ ting. Så skal jeg lige se, hvor min flagranke blev af. Fordi den skal jeg huske. Den var her. Fordi hun skal jo have sin flag med her i puljen. Så det skal vi lige have limet på. Jeg tror faktisk, at jeg bruger noget glossy accent også. Fordi det giver sådan en lille gennemsigtig dut. Det gør bogbinderlimen også. Men jeg synes faktisk, det virker bedst med det her glossy accent. Det tørrer igen også lidt hurtigere. Så vi lægger lige den her på her. Hvis vi kan ramme. Sådan. Over i den anden side. Sådan. Så kan jeg altid lige finde ud af, om snoren skal bukkes om bagved. Det tror jeg faktisk, den skal. Når det lige er tørt, så kan jeg lige vifte den nedenom hendes finger. Hun kan lige få lov til at være der. Så skal jeg have noget baggrund på hende, fordi hun er ikke køn bagpå. Så vi skal have et eller andet op, og nu har jeg jo på den anden her, tager den lige spil, der har jeg lavet en cirkel. Så nu tænker jeg, at vi skal ud i noget slimline. Fordi vi skal have noget bag ved den her fine pige, så jeg tager lige nogle af mine Simple and Basic slimline. Og jeg tror bare, jeg skal op i sådan en helt basis størrelse her. Og jeg tror, jeg tager den store, men det finder vi lige ud af. Jeg kan jo altid cutte af den jo. Se, hvis hun skal stå helt bag ved en baggrund, så skal jeg op i den. Og det tænker jeg måske, jeg gerne vil. Den her bliver måske lige snært nok. Så jeg tager den helt store. Så skal jeg bare lige blive enig med mig selv om, hvilken baggrund vil jeg have. Jeg havde faktisk også taget sådan noget her, jeg ville have brugt som bund. Men jeg valgte noget andet.
Nu skal vi finde ud af, hvilken baggrund hun skal have. Jeg har sådan noget flag, og ellers så har jeg sådan en vintage baby fra Maya Design, hvor jeg tænkte, der var sådan noget lidt blomster. Det er måske lidt for meget, men der var også sådan noget lidt gråt i gråt. Og så har det en anden farve på den anden side, så det skal jeg jo have fundet en løsning på. Se, nu kan jeg ikke begynde til lige at gøre sådan her, fordi det kunne det godt være. Fordi jeg skal jo også have et eller andet pynt på den, og det behøver heller ikke at blive for spraglet. Der er også noget blåt, skal vi lige se. Det er en plastik fra et prismærke. Modellen, vil det sige konen her, eller pigen, I gerne vil have, at jeg tager med? Skal vi lige se her, der er sådan en blå ting. Det kunne den også godt være. Jeg tror, vi tager en blå. Bare for det. Jeg tror, det er synd, vi går over i lyserød, fordi hun, der er røde flag på. Så jeg skal simpelthen have skåret et stykke med denne her dej. Jeg kunne også vælge bare at skære det i hånden, men nu gør jeg det lige med dejen. Så jeg hopper lige over i min skærmaskine her og skærer lige. Det er også et lidt andet opsæt, end det jeg plejer at have, så det er lige med at få det hele til at spille. Ups. Knirke, knage. Sådan her. Sådan, sådan. Så har jeg fået skåret en ramme her. Og nu prøver vi at se, om jeg kan få lov til at flytte på hende her. Det kan jeg godt. Så kunne man måske... Ej, det kunne man ikke, for snoren smitter af. Det er nemlig en af de der... hvad de hedder? I20-snore, eller... Nu kan jeg ikke huske, hvad de hedder. Jeg har den i hvid, og så har jeg farvet den her rød. Ved, det har jeg vist på noget tidligere film. Hvordan jeg farver sådan en hvid tråd og alt muligt andet silkebånd. Sådan. Så skal vi have den her om bagved, men den skal jo sidde løs. Og den skal være, vi skal have noget kraftigere på, fordi ellers så bliver den for sådan flagre og flagre. Så jeg skal lige finde noget basiskarton. Det har jeg her. Og så skærer jeg lige en tilsvarende i noget hvidt basiskarton. Så den kører lige igennem igen her. Her omme bagved. Ned med den og på med den. Og så skulle den gerne kunne være i maskinen. Wow. Sådan. Kom så. Han gik ikke ud, fordi den var ikke skåret helt igennem. Jeg havde puttet et for bredt stykke karton i. Men her er den. Skal vi se, nu skal vi lige have fundet ud af, hvor høj må den være. Den må godt være dertil cirka. Så jeg skærer lige lidt af i min skæremaskine. Og så skal jeg også have noget mønsterkarton på bagsiden. Det kunne godt være, at jeg bare skulle bruge det her gulv. At vi også sætter en gulv på bagsiden. Så må jeg lige rette det her, jeg har fået lavet skævt måske. Det finder vi lige ud af. Ellers så dækker vi det med et eller andet. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Jeg skærer bare lige den her først. 1, 2. Vi skal have... Et lille stykke af. Det gør vi lige. Sådan helt på slum. Det er jo Susie nødskal at være på slum. Sådan. Så gør jeg også det her på slum. For ellers så skal jeg have den i den der skæremaskine, jeg har gang i. Og det er lidt besværligt. Så nu ser vi ikke lige, om jeg kunne redde den her. Der er ikke skåret nok af. Vi skal højere op.
Så det gør jeg lige, og så ender det nogle gange med, at man ødelægger det, når man gør sådan noget, men vi prøver. Vi prøver. Og så skal vi også herop. Så. Det var bedre. Og igen, det er bagsiden. Så jeg tænker, det går. Vi lader den være, hvor den er. Og skynder os at sætte den på, så kan jeg ikke fortryde. Så er det bare sådan. Skal jeg lige have den i balance. Ups. Der var den ved at blive skæv. Ja, limen væk her. Sådan. Jeg fjerner lige det her, så jeg kan være sådan. Det næste vi gør, det er, at nu skal vi have de her bagside ting på. Det man skal være opmærksom på de her bagside ting, det er, at I ikke må støde på, at der ligesom skal være plads til, at det kan være der. Og det gør jeg simpelthen på den måde, at først så tager vi lige, skal lige finde ud af, hvad der er forside og bagside på det her. Sådan. Og hernede i bunden havde jeg skåret den af. Yes. Sådan. De her to dele har jeg forside og forside mod hinanden. Og så skal vi lige have limet det sammen. Det er et skrivefelt, og det er et stabiliseringsfelt. Kan vi vel også godt kalde det. Sådan her, så vi limer lige de her to dele fint sammen. Og jeg ved godt, at den videre længere end den mønstrede, men det gør ikke noget, fordi det er vores bagside. Sådan. Så skal jeg lige beslutte, hvor højt op den skal være. Den skal være cirka her. Så jeg putter lim på det her stykke. Sådan. Og så skal jeg jo selvfølgelig have den lagt lige og cirka i midten. Og der kigger jeg på afstanden herude, og jeg kan lige mod Susses sædvane måle og sige, der er cirka, ej hvor lyset driller her, der er cirka en kvart. Og herover der er mere end en kvart, så jeg skal lige have den rykket lidt. Ud. Vi prøver igen. Yes, og ja, nu tror jeg, det er i midten. Sådan her. Så nu prøver jeg lige at få den op. Og så skal man få placeret pendul i midten, og så skal man lige lave sådan en skubbe her. Vi skal lige give den et let tryk. Ikke at det skal pilles fra, men det skal stå oprejst så meget det kan. Og så skal vi have pigen her til at være lidt løs, fordi jeg har lavet en meget høj en, så er hun lidt sværere. Og nu synes jeg slet ikke, hun tipper. Hvor er der gået galt? Vi prøver lige igen. Har jeg fået ødelagt for meget hernede? Det har jeg måske. Jeg har været for voldsom. Hun skal gynge. Det kan være, der ikke er vægt nok i. Så må jeg putte noget mere mønt herind bagved. Så må man simpelthen tage noget mere og sætte herind og sætte på i pendulet. Det kan godt være, man skal det. Det gør jeg lige. Jeg tager lige en den med hul i, vil jeg helst ikke have på. Den her er egentlig meget god. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få den ene af, fordi ellers så bliver det for tykt. Det kunne godt. Og så putter jeg simpelthen en ny ind, uden at grise for meget. Hvor der handles, der spildes. Så vi putter lige en ekstra mønt her ind. Og vender det lige om, så jeg ikke får limen til at løbe ud. Skal lige have den ind, hvor den skal være. Og holder lige fast på den her.
jeg sagde, at det her, det var mit kort nummer 2, eller det ved jeg ikke, om jeg sagde, men det har jeg lavet opslag på, at det andet var det første. Og det er lidt kompliceret at lave det her. Det er ikke bare lige. Men jeg synes bare, det er så fin en mulighed også at lave. Så håber jeg ikke, at den limer på noget. Og der skal jeg lige have den i midten her. Og vi skal lige have tippet det der lidt igen. Det er ligesom hun har fået overvægt. Det var da irriterende. Nå, det er sådan lidt ligesom sidste gang, hvor jeg nørklede. Det kan godt være, det er fordi, at mit bord igen ikke står helt i vatter. Nu kan hun i hvert fald tippe. Nu er der god vægt i. Jeg skal lige sikre mig, at de ikke løber fra hinanden herinde. Det har de gjort. Den er faldet af. Den skal måske slet ikke have det. Ej, det er derfor, den er blevet for løs i geledet. Det er simpelthen, fordi der ikke er vægt nok. Jeg skal lige have det her til at hænge sammen. Lige se, hvilken side vi har lim på. Nu tager vi den langtidstørne her. Og putter lige ind igen. Det er ikke hver gang, det lykkes. Og det er ikke hver gang, det går nemt. Sådan. Så lader vi hende lige ligge her. Helt stille. Og så skal vi have lidt tekst på og lidt pynt på. Det kan vi godt lige lege med. Jeg tænker, at der skal sådan en tillykketekst hernede. Og den tænker jeg, vi laver i sort. Sådan. Og så tager vi bare lige en lille skærmaskine frem her. Den. Sådan her. Sådan her, så sætter vi lige den på, og den tror jeg bukker en lille smule, så den sådan følger kortet lidt. Sådan her. Sådan. Lim på, og så vrider jeg den en lille smule i det, jeg sætter den på. Sådan her. Lige at trykke den på, uden at jeg får bunden til at lime sammen hernede. Sådan. Så skal man jo så finde ud af, hvilket pynt man gerne vil have på. Og hvor man vil have pynten. Man skal jo selvfølgelig passe på, at i forhold til at... Skal jeg lige se, om den ligger, hvor den skal. Det gør den. I forhold til, at hun skal danse her frem og tilbage, så skal vi jo ikke ramme noget inde i det her område, hvor hun egentlig kommer til at danse. Så man kan sætte lidt herop, der ikke må veje for meget. Og så kan vi ellers pynte hernede for at få mere stabilitet i. Og jeg tænker måske, at jeg har noget blomster, der er blåt. Skal vi ikke se, om vi kan lave noget med det? Noget blå, noget blå. Og nogle grene, blade, grene, blade, grene. Der har jeg måske lidt her. Sådan. Og så er det jo egentlig bare, at man får... pyntet lidt. Her er det nemmest for mig at bruge nogle færdige blomster. De her, de er ikke rundet, alle dem, der ligger hernede i min æske.
Så jeg tror bare, jeg bruger nogle af dem her, der er sådan er købte. Så noget blomsterværk sætter vi lige på her. Der skal jo ikke typisk ikke så meget til at få noget til at ligne en hel masse, når man først begynder at pynte. Husk nu, I ikke må komme ud over kanten, fordi det er jo et vippekort. Og har vi ikke en mere af dem der? Tjublut. Det burde jeg have. Der var en der. Det bliver den vej. Sådan. Og skal vi putte et eller andet ind i midten, eller skal den bare have en sten, så den bliver ganske simpel og neutral? Nej, de bliver for store. Dem skal vi ikke have. Og det der, det er en forkert farve, så dem skal vi heller ikke have. Jeg tror bare, jeg hopper over til at skal have noget pynt i, og så skal jeg nu finde den skuffe med pynt i. Den er her. Og skal lige se, om det skal være sådan noget blåt noget, eller om vi skal over i noget sort. Ej, det kunne godt være dem. Det kunne godt være dem, men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at der var et eller andet sådan lidt mindre blad inde i midten. Men det er ligesom farverne er forkerte. Hvor er vi henne? Det kan jeg ikke lige finde. Det bliver en sådan meget simpel blomst her, og så sætter vi nogle grene på. Så jeg limer lige de her perler i midten. Som jeg sagde, det behøvede ikke altid at være en hel masse. Kunne også have valgt sorte, men det vælger jeg så tit, så jeg tænker, nu vælger vi noget, der sådan er lidt i samme farvekategori her. Og sådan. Ja. Og en stor mere. Hvad med røde? Ja, det kunne det også have været. Nu blev det blå. Eller turkise, eller hvad de er. Så skal vi lige have noget bladværk på. Af en eller anden art. Her har jeg sådan nogle bladranker her. Skulle vi ikke prøve at sætte sådan nogen på? Det er en af mine favoritter. Og jeg mener, jeg tidligere sagt, at jeg ikke helt vidste, hvor det var fra. Nu har jeg siddet og kigget, og jeg tror faktisk, det er en af de der, om den så er fra Kina, Holland eller hvad. Men det er sådan en billig ranke. Nu blev den lige lidt lang. Jeg fejlvurderede lige, hvor lang den kunne være. Sådan. Ja. Men det er, ej, jeg har lige malet vejen her. Det er helt klart en af mine favorit, den her. Så hvis vi nu tager den der, så kan vi stoppe den lidt ned under. Sådan. Så laver vi sådan en lidt under og lidt over. Gør vi også med den her, og så håber vi, at vi får dækket det, jeg fik griset her. Sådan lidt. Den skal lige have en. Der er overtryk i min lim, kan jeg mærke. Den løber simpelthen. Sådan der. Så kunne vi jo lige tage, nu har jeg jo stadigvæk nogle flag her. Og så skal jeg lige passe på, fordi mit ærme hænger i de her blomster, så jeg er ved at rive alle blomsterne ud. Så kunne man jo tage sådan nogle flag her. Og det man jo kan ved dem, det er, at man kan jo klippe dem på midten, hvis man ikke skal have dem på en snor. Og så kan man få lidt flag ind i sin dekoration også. Bliver ved med at have lim et sted, det ikke skal være.
så kan jeg jo sige, der skal et eller andet herop, og det kunne jo faktisk bare være sådan noget... Nej, det skal det nok ikke være, fordi hun skal kunne stå og bevæge sig, så jeg skal nok lige passe på, at jeg ikke får sat de her lange, lange nogen på. Vi tager lige et flag. Jeg har også nogle her, kan jeg se. Nej, det skal vi ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sætte op i toppen, men jeg tror i hvert fald, at jeg gør noget. Og det er, at jeg tager lige sådan en hjørnerunder. Og så runder vi lige de her hjørner, også selvom at det er en deje, hvor der var sådan et prikmønster i. Men det kommer man ikke til at se særlig meget alligevel. Så jeg runder lige her, for den bliver lidt pænere heroppe på toppen. Sådan. Sådan der. Så kan man jo lave alt muligt i baggrunden, men jeg skal også passe på, at det ikke bliver for meget. Og lige nu så... vi vil rigtig gerne have, at den tipper. Det gør hun også. Vi skal bare lige have den her lidt tilbage igen. Så den får lidt plads. Men nu tipper hun. Det kan jeg se. Det skal jeg nok lige lave en video på. Jeg tror også godt, I kan fornemme, at hun kører den anden vej. Skal jeg lige prøve at dreje den lidt her. Så håber jeg, I kan se, at hun tipper. Kan I godt se. Og så på bagsiden her, der har man jo så, at man kan skrive. Og lægger den lige forsigtigt igen. Så tager vi lige og ruder herover i min blomsterkasse. Er der ikke nogen flere af de der blå nogen? Jo, de er her. Så kan man jo hernede i de her ikke så pæne hjørner, jeg fik, sætte et par blomster. Så finder vi lige et par af de her samme farve igen og sætter på. Sådan der. Vi kunne også gøre en ting, det tror jeg faktisk lige vi gør. Det kunne nemlig hjælpe lidt med at få bagsiden til at tippe denne her vej, hvis vi sætter et par flag heroppe i toppen ved hver hjørne. Så giver vi igen noget vægt, og så trækker den lidt ligesom den anden vej. Så. Lige et par stykker af dem. En i hver side her. Sådan. Og modsat. Sådan her. Og så er der et fint felt at skrive på. Det tænker jeg er ganske, ganske fint. Nu rykker jeg lige lidt her, ligesom vi plejer. Men sådan her med en mønt i, sæt den på, punche nogle cirkler. Jeg tager lige et stykke karton. Vi laver lige sådan en repetering, så kan I også bagefter lige få lov til at se, hvordan jeg ruder ned på gulvet. Laver nogle cirkler. Ups. Når I har fundet ud af, hvor den skal være, cirka en tomme fra kanten, så skal der sættes cirkler. På den her, det er vigtigt, det er cirkler, for det skal være noget med runding på. Og når I så har sat dem på, nu den her del, den er inde i kortet, så sætter I så jeres motiv på her, og klipper den her af i den længde, I har brug for, at den skal være i. Jo mere tyngden er nede i bunden, som denne her, jo et mere stabilt kort, tror jeg, I får. Men det er simpelthen konceptet eller måden, man gør det på. Sådan. Og fordi jeg har sat lidt flag på her, så er der større chance for, at den trækker lidt her. Nu kan vi prøve fra den modsatte side. Det kan være, at man nemmere kan se, hvordan den gynger der, og jeg skal nok lave en video. Jeg kan i hvert fald se, at hun bevæger sig, som hun skal. Hvis det ikke står i vatter, så kan man tage den og flytte den lidt, fordi vores hul skåret hernede i midten, der hvor pendulet sidder, gør, at man kan flytte lidt
på den her fra side til side, så man kan altid lige placere den, så den kommer til at stå i midten. Og så kan vi lige vende den denne her vej. Det giver sådan nogle andre vinkler fra jer, der ser oppefra. Og fra denne her vej. Altså måske er baggrunden lidt kedelig. Måske skulle man have haft lavet et eller andet sådan på den. Det tror jeg lige at finde ud af, om der skal et eller andet op og sidde heroppe. På denne her har jeg jo sat nogle perler, der sådan skinner lidt op. Men jeg skal hele tiden sørge for at lave balance i kortet, og det kan godt blive udfordret lidt. Så det her, det var simpelthen mit vippekort, og det hedder 24, fordi det er med pendul i. Ellers så ville det hedde 22 i min serie. Så lovede jeg jo lige, at hvis der stadigvæk er dem, der gerne vil se det, så vil jeg vise denne her opbevaringsting, som, og nu skal jeg sige det rigtigt, Sabina, hun har lavet. Så lige om lidt, så tager jeg kameraet ned, så I kan komme over og se min, min reol, jeg har lavet. Så, vi skal lige, I må lige finde jer i, at det ryster lidt her, fordi I skal lige pilles af. Og jeg skal sikre mig, ja, som det er. Nu kan I se her, at jeg sidder foran sådan et vindue her. Jeg kan lige panorere lidt væk her. Det er simpelthen min nye plads, som sidder lige under et vindue for at få lidt mere dagslys i. Jeg skal nok på et eller andet tidspunkt lave en tur på mit værelse igen, fordi herover var mit skrivebord før, i det her lidt mørke hjørne. Men det I skulle se i dag, det var denne her. Min tro kopi af Sabinas. Nøjagtigt det samme. Det eneste, jeg ikke har gjort, for det har jeg ikke helt fundet ud af, hvordan man gør, det er den her midtersbrost, der er i midten. Hvordan får jeg den til at sidde fast, den der er dernede? Det har jeg ikke helt fundet ud af, men det er simpelthen mine 12x12 blokke, der står her. Så har jeg inde på arbejdet lavet sådan nogle laminerings Det hedder A3 papir, og skåret dem ned og satte dymor på i forhold til, hvad det er for nogle temaer eller mærker, jeg ligesom har ting i her. Nedunder i min, der har jeg valgt at lave den lidt anderledes, fordi hylden er ikke sat præcis i midten. Min hylde er sat lidt skævt, skal jeg lige panorere ud her, sådan. Så jeg har det ene rum over til højre, det er større end det til venstre. Og så har jeg simpelthen puttet sådan nogle kasser i, som jeg lige nu har mit 6x6 papir i. Jeg skal have lavet nogle nye kasser, som jeg laver selv. Det her, det er sådan nogle undertøjskasser. Og hernede har jeg bare ekstra 12x12 ting og andre sådan reste ting. Så det var sådan en lille rundtur. Og vi kan lige zoome ind på, at det her, det var sådan, den så ud. Og det var Sabina, som havde lavet den. Og her kan I faktisk også se, det er begge skabene, hun faktisk har listet op her. Og hvor blev lige min anden side af? Den finder jeg lige. Sådan. Den har nemlig også printet ud. Den er her. Det er så de to skabe. Det her det er det ene. Der kan I se målet der, og I kan se prisen. Og det her det er det andet. Og målet, og I kan se prisen. Og man bruger ikke lågerne. Og det lille skab her, det billige skab, der er to hylder, der bruger man kun den ene. Hvis det er den måde, man vil gøre det på, så sætter jeg lige op igen. Så vi kan få et stille billede. Til at sige farvel på, og så kan jeg lige kigge, om der skulle være nogen af jer, der har skrevet et eller andet. Hvad med røde? Det bliver fint. Det bliver godt. Flot kort. Ser godt ud.
Super. Jamen, det var lige en hurtig rundtur på mit skab og dagens kort for i dag. Og så kan jeg fortælle, at der kommer lige det her kabel driller. Der kommer lige en overraskelse på torsdag, ligesom i sidste uge. Der kommer et posekort mere. Det er posekort nummer 4. Nummer 5 regner jeg med, måske kommer i weekenden. Og så har jeg lovet, jeg håber det er okay, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg sidder på Lisbeth Skrabtræf, men jeg har jo lovet at lave en lille bitte live af der, hvor jeg sidder, fordi det er jo ikke sikkert, at jeg må filme dem, der sidder omkring mig. Men en lille bitte live, jeg tænker, det bliver lørdag, hvor jeg lige viser, hvor jeg sidder, hvordan jeg har indrettet mig der på min plads, og så kan jeg måske vise jer noget af det, jeg sidder og leger med. Hvad med materialer er? Hvad står der? Hvad materialer skabet er lavet i? Det ved jeg ikke. Et eller andet træ. Jeg ved ikke om det... jeg tror, det er måske noget... det er ikke finere. Det er noget træ, og så tror jeg, det er sådan noget plastikkopper, der er sat udenpå. Og det er sådan nogle, man slår sammen. Det er faktisk ret nemt at samle. Så kan det være, at jeg kigger ind torsdag fredag med en lille kort live, hvor jeg viser jer en pakkeliste til, når man skal på sådan noget skrab noget. Og det er ikke sikkert, at I har lyst til den samme pakkeliste som mig, men det er sådan bare noget, hvor jeg skriver ned, hvad det er, jeg tænker, jeg vil have pakket. Og så pakker jeg det i en standard taske og måske et eller andet sådan løst ved siden af. Hvis der kunne være interesse for det, så kunne jeg godt lave sådan en lille pop-up live, hvis jeg har tid til det. Ja, jeg tænker, det var alt for nu. Og hvis der ikke er flere spørgsmål eller bemærkninger, så tror jeg, jeg vil sige, det er dejligt, det er godt. Og så siger den lige, at det blev afbrudt kort. Og det er på igen, godt. Hvad hedder det? Ja, så tror jeg ellers, at jeg vil smutte og så gå ned og finde noget aftensmad. Det skal der jo også til. Det kan være, at jeg skulle lukke min lim, inden at det hele løber ud her i mit glas. Jeg kan se, der er helt store limklatter kommet ned i her. Sådan. Og tusind tak, fordi I kiggede med, Henriette. Det er altid rart, og det er jo dejligt, der er så mange, der kigger med. Det er så hyggeligt at lave noget sammen med at vise jer nogle af de ting, jeg synes, der er sjovt at lave. Men jeg lukker ned for nu, og så ses vi bare lige pludselig igen. Hej hej!